denne trygge og livlige by finder du en mangfoldighed af muligheder, der henvender sig til alle generationer og ikke mindst børnefamilier. For de yngste kan vi tilbyde dagpleje, vuggestue, børnehave og SFO, og for de lidt ældre skolegang til og med 9. klasse. Som nærmeste nabo til dagtilbud og skole finder du stadion og Timhallen, nyrenoveret med traditionel hal, fitnesscenter og festlokaler. Hertil kommer multibane og flere mindre legepladser rundt omkring i byen. Vore ældre medborgere kan nyde fællesskabet i Seniorklubben, der har til huse i den gamle station, der i øvrigt også huser SFO-klubben. Aktiviteter for ældre findes også på vores fine plejehjem, Eskesens Minde. Har du brug for lægehjælp, har vi et velfungerende lægehus i det gamle mejeri. Tim og de nærmeste omgivelser er fyldt med natur, moser og å i gåafstand, skove, der ligger klar til gå, løbe og cykelture, og som nås på få minutter. Vesterhavet ikke at forglemme. Den daglige handel klarer vi også. Vi har Brugsen og Tanken, hvor du også kan få stillet den lille sult. Og på Reykjær Campen kan de klare din aftensmad. Udover Reykjær Campen kan du også overnatte hos Torager Camping og Filsø Bed and Breakfast. Elsker du genbrug? Besøg vores velassorterede genbrugsbutik, et skatkammer for gode fund. Skulle du alligevel have behov for at forlade Tim, har vi togforbindelse mod både Ringkøbing-Skjern og Holstebro. Som Tim-borger nyder vi godt af et sundt erhvervsliv, både med lokale arbejdspladser og med sponsorater til fælles tiltag til gavn for alle. Vi værdsætter fællesskab og fællesskabelse i Tim, så tag del i vores fælles arrangementer, forårsfesten, Sankt Hansaften og fælles spisning i hallen. Og glem ikke julemanden, der hvert år tænder lyset i det store juletræ. Tim er en by, der rummer alle. Kom og oplev os, og hvad vi har at byde på. Vi ses!